han havde ingen steder, han kunne rende hen, og så skulle han jo blive begravet. Det kunne jo blive, at han arbejdede for at få jorden ned, så det kunne han ramme ned over ham. Tager vi hele brunkulsdistriktet med, så løber antallet af arbejdsulykker og relaterede ulykker med dødelig udgang op i 101. Så det glemmer jeg faktisk aldrig, du ved, at vi fik dem troen frem, du ved. De var helt blege, og blodet stod ud af munden på dem, så de var jo faktisk klemt ihjel, du ved. Se mere i 5. afsnit af Det Brune Guld.